Det vi er i gang med nu, det er, at vi skal have forberedt, at vi skal have løftet karret op i et stykke gerne. Det I kan se, der rager op, det er sådan skuldrene af karret. Så mangler vi sikkert sådan en lodret rand eller hals, kort hals på det. Hele karret står der. Det er godt nok knust og gået i skår, men det står faktisk på plads, fyldt med jord. Hvis det er løse skår, så bare smid dem op. Så før vi kan få det helt op, så gør vi det, at vi graver det fri, stykke for stykke nedad, og holder skårene på plads på jordkernen med vitavrap, simpelthen smalle baner af vitavrap. Og så snart vi er færdige med det, og før det når at skride sammen, så sætter vi en form af masonitplader, der er foldet rundt, ned omkring. Og så i hulrummet mellem den her runde form, den cylindriske form og krukken, der hælder vi noget polyuretanskum. 2 væsker, vi blander sammen, og så svulmer de op til det 10-dobbelte og størkner som en let, hård skum. Og så har vi så at sige noget, der kan holde på karret, så vi kan løfte det op, køre det hjem til museet og grave det ud til vinter, hvor vi har god tid, hvor vi kan nå at se, hvad der er af rester, hvis nu det skulle være noget andet end det, vi regner med. Nu vil jeg have lavet en form. Vi skal bare lige have et tov om i første omgang. Og så skal vi have sådan, vi kan spænde det. Okay. Er det fint nok? Med niveauerne? Eller Ja, vi kan ikke lave den meget mindre, fordi så kan jeg ikke få det ned. Vi skal have lidt af derovre. Det var faktisk ret præcist. Du kan prøve at rette den lidt til, og så skal vi lige rette plinten til bagefter. Men jeg begynder at vikle den her nu. Det er et forrudskar, så er det jo rart at have en lidt større krukke stående gravet ned med vand i. Og så holder det sig også lettere køligt. Og 58. Det er sådan godt 6,2. Vi regner i decimeter, okay. Det bliver til liter. Så skal jeg have en højde. Den er 50, men ikke mere. Vi gider ikke have alt for meget skum op over. Så vi har en radius på 3,1. Godt lidt sted ind. Det er helt vildt. Det er ikke helt åndssvagt. Så får man også fornemmelse af, at de kan jo umuligt være lavet til andet end at grave ned. Ikke? Altså det giver slet ingen mening. Så sætter vi formen ned, og så... Hvis så du begynder at klappe til, så begynder jeg at tage tøj på. Og så simpelthen lave en... Og så lige kigge efter en gang imellem, at den bliver stadig... ved med at stå, hvor den skal. Ja, at vi kan komme ned hele vejen rundt. Det er vigtigt at få det blandet helt sammen, for ellers så får man steder, der ikke hærder af. Og så kan vi ikke få krukken ud igen. Så bliver det sådan en slags vingummi i stedet for. Den er lige ved at være der, og jeg har heller ikke ret meget mere tid. Nu skal vi sige, nu bliver den mørk, så kommer den. Nu er den så højt op, så I begynder at kunne se den, kan I ikke?
Så går der lige 10-15 minutter, så begynder den at blive hård. I kan se, nu rejser den sig, det er fordi den bliver hård. Og så skal den altså lige sætte sig så meget, at vi kan tage formen af, og så kan vi bære krukken væk. Men der er lige tid til en frokostpause nu. Den løfter formen, det er perfekt. Så er det gået godt. Det er fordi vi har så stor volumen nedenunder krukken, så den løfter den opad. Nu er den faktisk fri, altså krukken er løftet nu. Nu tager vi formen af igen, den skal jo ikke lave mere. Den blev varm, og den skummer op. Og så presser den fugten ud af pladerne. Den er sådan godt og vel feberhed. Der er kommet så meget tryk ned fra, at skummet har løftet karret op, og så sidder bunden af karret der. Så nu er vi helt sikre på, at vi har fået det hele med, skal man altid huske, og at vi ikke kommer til at ødelægge bunden, når vi går med det. Yes. Nu er det et par år siden, jeg har taget et kar op sidst. Men det er faktisk aldrig gået galt. Men man er jo alligevel spændt, fordi det er jo sart. Det er jo bare nogle skår, der står omkring en klat jord. Så det er jo sket, når det lykkes. Man får det helt op, og man ved, at det er i sikkerhed. Nu kan vi gøre hvad som helst ved det, når vi får det ind på laboratoriet.